Hej så, og velkommen til min YouTube-kanal. Jeg hedder Pernille, og jeg håber, at du vil finde inspiration i mine opskrifter, at du vil dele dem med din familie og dine venner, og selvfølgelig at du vil subscribe. Jeg kommer til at uploade 2 eller flere videoer hver uge på veganske opskrifter. Vegansk betyder egentlig bare, at jeg undlader at spise kød, æg eller mælkeprodukter. Jeg har valgt at være veganer, både for min egen sundheds skyld, men også for planeten, fordi jeg ved, at det bruger langt færre ressourcer, som f.eks. vand og korn, at producere veganske produkter, end det gør at producere animalske produkter. Hvis du er nysgerrig, og hvis du har lyst til at se, hvordan du i dit eget køkken kan gøre en kæmpe forskel, så bare se med her.